Her er en beslutningstager i en stor dansk virksomhed. Beslutningstageren ved, der er en lovgivning, som pålægger virksomheden at betale for medarbejderens skærmbriller. Virksomheden har mange ansatte, som arbejder ved PC. Derfor er der mange ansatte, som klager over hold i nakken, øjengener og har hovedpine. Så beslutningstageren må dagligt tage stilling til de mange forespørgsler på skærmbriller fra medarbejdere. Beslutningstageren udsteder en rekvisition på, at medarbejderen må få undersøgt øjnene og eventuelt få nye briller på virksomhedens regning. Imidlertid kan beslutningstageren ikke forstå, at medarbejderne altid kommer tilbage fra optikerbutikken med nye briller, som virksomheden skal betale. Beslutningstageren undrer sig også noget over, at skærmbrillerne er så dyre. Og hvordan kan skærmbrillerne til medarbejderen egentlig være tilpasset specielt til skærmen, når der ikke har været nogle optikere ude på arbejdspladsen og vurdere og indrette arbejdspladsen? Så var det, at beslutningstageren fandt Fair Erhvervsoptik. Fair Erhvervsoptik er uvildige konsulenter. De sælger hverken briller, lamper, stole og borde. De sælger viden, trivsel og effektivitet. Ved at have Fair Erhvervsoptik knyttet til virksomheden, kunne beslutningstageren læne sig tilbage og spare virksomheden for masser af penge og ævelser over skærmbriller, der ikke virker. Fair Erhvervsoptik kommer ud til medarbejderens skærmarbejdsplads og måler op til skærmbriller. Samtidig indretter de også, at arbejdspladsen er ergonomisk korrekt. Det er Fair Erhvervsoptik, der uvildigt vurderer, om der er tale om en skærmbrille, som virksomheden skal betale ifølge lovgivningen, eller der er tale om en brille til privat brug, som medarbejderen selv skal betale. Det er altså ikke skærmbrillebutikken, som jo lever af at sælge briller, der vurderer, om der er behov for skærmbriller. Derved kan virksomheden spare mange penge. Erfaringerne siger omkring 30% på skærmbrillebudgettet. Samtidig er alle medarbejdere glade, fordi de medarbejdere, som har fået en opmåling af Fair Erhvervsoptik, ikke mere har øjengener, nakkesmerter og hovedpine. Beslutningstageren er også meget tilfreds, fordi hans medarbejdere nu er mere effektive og genefri på deres arbejdsplads.